Nu skal I møde Saga, som er en border collie. Hun er 5 måneder, og hun er i 28 dages træning hos os. Vi vil gerne vise de 6 basale øvelser, og vi starter med øvelse 1. Sit little. Good dog. Men det, man skal passe på med, det er, at hunden kan godt få lyst til måske at gå frem. Hvis nu hunden går frem og tilbage, så kan man gøre det, at man putter sine fingre i bukselommen. Og nu har Martina ikke nogen lommer, men hun har lige sat ned i bæltet. Så hun holder samme snorlængde hele tiden.